melder historien ikke noget om. En britisk forsker, der har været mistænkt for at gøre klimaproblemerne værre, end de egentlig er, bryder nu flere måneders tavshed. Phil Jones her er leder af klimaforskningsenheden på East Anglia Universitetet. Forud for klimatopmødet i København sidste år kom universitetet under anklage for i en e-mail-korrespondance at skjule de positive sider af klimaforandringerne. Foran en høringskomité i det britiske parlament i går indrømmede Phil Jones så, at han havde sendt forfærdelige e-mails. Men han forsvarede samtidig sine handlinger og sagde, at han ikke har holdt noget skjult. Og så skal vi videre til ugens tema, der denne gang handler om Brasilien.